Vores nordstab har været tvunget til at relokere til udkanten af kantinen, så det er ikke længere muligt at afholde øvelsestimer i nordfløjen. Med forsyningslinjerne afskåret her og her, vil det ikke være muligt at imødegå situationen i dette øjeblik. Ja, men vores aftale med ITU og HC-legaterne skal nok få givet os nordfløjen tilbage. Her, institutfører, HC-legaterne. HC-legaterne gik ikke igennem. KU mente ikke, at der er behov for at investere mere i IT. HC-legaterne var en befaling. I har modarbejdet mig helt fra begyndelsen. I er nogle uduelige, illoyale kujoner. Institutfører, sådan må de ikke tale om deres stab. I det værste slags ataloger. Jeg har selv aldrig gået på akademiet, men alligevel kan jeg skrive en kerne på kun 4 dage ud